Så bliver det tid til øvelsen suitcase carry. Det i al sin enkelhed handler om, det er, at jeg skal ned og gå en tur med den kettlebell, I kan se dernede bag ved mig. Har man ikke adgang til en kettlebell, så kunne det jo passende være, når man her i julemåneden var ude og shoppe ind alle julegaver, der skal købes ind, og man går om de her indkøbsposer. Jamen så laver jeg i princippet øvelsen der. Fordi det handler om, det er, at jeg har noget vægt i min ene hånd, som gerne vil trække mig ned til den ene side. Min opgave, det bliver så at holde mine skuldre i niveau med hinanden ved hjælp af at spænde op her min mave. Ligeså vel, så skal jeg heller ikke strække den modsatte vej, fordi igen, opgaven var at holde skuldrene i niveau med hinanden. Så det får I se nu, hvor jeg smutter ned til kettlebellen, hvor I så ser, hvordan jeg laver øvelsen. Det var suitcase carry. God træning.